hold nu kæft en kamp. Chelsea slår altså Sheffield United 2-1, mine damer og herrer, i en kamp, som er en, altså jeg tror lige, jeg er blevet sådan 40 år ældre, at jeg har set den kamp. Hold nu kæft, mand. Det var høj spænding hele vejen igennem. Altså jeg optager legit, altså kampen er lige slut for sådan 5 minutter siden, ikke engang, og jeg sidder her op til lige bagefter, og min puls er sådan lige ved, den er lige ved at falde ned, men hold nu op en kamp alligevel. Det kunne noget. Chelsea, forhold til de 3 point, og jeg laver altså lige sådan en lille video her, hvor jeg egentlig går igennem kampen, fordi jeg føler, altså normalt så laver jeg jo kun de her videoer, hvis der er noget at snakke om, og det ved ikke, jeg føler et eller andet sted, der var noget at snakke om, og så også bare fordi, altså, det ser ud til, at folk nyder at se, når jeg laver dem, så hvorfor ikke bare blive ved? Som sagt, vi slår altså Sheffield United 2-1 på mål af Mason Mount og straffespark af Jorginho. Og fantastisk afslutning af Rüdiger, der putter den ind i eget mål. Ja, fantastisk. Så ja, lad os egentlig gå over kampen først og fremmest, som jeg plejer at gøre. Jeg sidder lidt med fornemmelsen af lige nu, at jeg føler i sådan en periode af kampen, der et eller andet sted dominerede Sheffield United. De havde egentlig rimelig godt styr på den, altså på os i kampen. Jeg føler, at der var moments, hvor de gjorde det besværligt for os. Altså, de gjorde det generelt faktisk hele kampen, gjorde det besværligt for os at spille vores spil, men også bare, altså, de fik os hele tiden, vi var altid på hælene, deres presspil var virkelig, virkelig højt, og helt ærligt, så lignede Sheffield United et hold, der fik os til lidt at spille, som vi gjorde under Lampard i hans sådan slutning af sin periode her, hvilket gør mig lidt bekymret fremover, fordi nu har vi fået Tuchel ind, og det er sådan, så bliver det et spørgsmål om, okay, så er det måske spillerne noget galt med? Det ved man selvfølgelig aldrig igen. Altså lad os give Tuchel tid, men også fordi vi har jo set at spille meget bedre, men det er lidt skræmmende et eller andet sted, at et hold som Sheffield United kan læse sig så godt og fuldstændig altså ødelægge vores spil. Og det, så kan man da ikke lade være med at tænke, prøv at tænke, hvis Mourinho rent faktisk havde en fucking hjerne, altså okay, det ved jeg godt, han har, men her på det, altså her, i sine senere år, har Mourinho virkelig lignet en mand, der en skygge af hvad han tidligere har været. Og hvis han rent faktisk havde prøvet at sætte nogle taktikker op, i stedet for bare at sige whatever i deres kamp mod os, så kunne man lige så godt forestille sig ud fra den her kamp, at de måske kunne have fået noget med, fordi hold nu op, Sheffield United spillede en virkelig, virkelig hæderlig kamp. Og det, der er også sjovt, det er, hvis jeg havde set den her kamp, bare helt random, og folk havde fortalt mig, at Sheffield United ligger sidst i Premier League, så havde jeg sagt, shut the fuck up, no way, de gør det. Men to be fair, de er også kommet i gang her på det seneste igen. Sheffield United har fået vigtige point, ikke mindst sejren mod United, som kom lidt ud af ingenting. Så Sheffield United lige et hold igen i år, der bliver rigtig svært at slå. Og Sheffield United er det hold, som jeg nok havde allermest med, fordi bare vores 2 kampe mod dem sidste sæson var forfærdelige. Og det var den her kamp også, altså hold nu kæft. Da der spillede 90 minutter, og dommeren siger, eller ikke dommeren, men altså, jeg ved, ham manden, der snakker over højtaleren. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Der er ikke en engelsk ord for det. Det er også ligegyldigt. Han ligesom siger højt, 5 minutter er lagt til. Så sad jeg bare sådan her, are you fucking kidding me? Mit hjerte kunne ikke klare et sekund med det der. Og selv i de 5 minutter formåede de eddermame at gøre det, og gøre det voldsomt, eller gøre det spændende for os, mand. Hold nu kæft. Så fair play til Sheffield United. In the end, følte jeg, at altså, det er jo ikke fordi, jeg føler, det er ufortjent, vi vandt overhovedet, men det er heller ikke sådan en kamp. Altså, hvis Sheffield United havde scoret til 2-2, så havde jeg ikke siddet og sagt, at det var ufortjent, at de fik point. Jeg synes, at generelt begge hold sagtens kunne have fortjent at få noget med fra den her kamp her. Og specielt også, når man så ved, hvor altså, Sheffield United ligger i tabellen. Men alt i alt, 3 point er 3 point, og hvis vi kan tage det her med videre og bare fortsætte, fordi trods alt, vi har fået nogle gode sejre, altså den sejr mod Spurs, virkelig, virkelig vigtig. Vores næste kamp er mod Newcastle, igen et hold, der ligger langt nede, men som lige her for nylig er begyndt at komme i stor form igen, har slået Everton out of nowhere og har slået Southampton out of nowhere, og en kamp, hvor de øvrigt spillede virkelig godt også. Så et eller andet sted, altså, det er sgu ikke, fordi jeg føler mig så sikker på den kamp, men jeg håber virkelig, at vi kan spille bedre, end vi gjorde i den her kamp, fordi som sagt, overall, så føler jeg bare, at vi var, altså som sagt, det ligner det, vi gjorde under Lampard også med, at vi bliver bange for at spille den frem i banen, fordi lige snart, at Sheffield United bare presser en lille bitte smule op, og det var præcis det samme med Tottenham i anden halvleg i den kamp mod dem, lige snart, at modstanderholdet bare begynder en lille smule at presse op, så er alle vores spillere bare sådan, oh shit, jeg kan ikke finde ud af at spille fodbold længere. Jeg lægger mig bare tilbage. Altså, vi havde nogle gode momenter i kampen, helt sikkert, men overall set, så ser vi ikke særlig sikre ud. Jeg føler, at vi har meget, meget mere at give af, og det irriterer mig stadigvæk, at vi ikke helt får det at se nu. Men igen, Thomas Tuchel er taget over,
Og jeg håber, at det er sådan nogle ting, der kommer med tiden, fordi som sagt, det har set bedre ud under ham, uden tvivl. Bare ikke lige i dag. Men at vi så får 3 point fra en kamp i dag, som sagt, hvor det ikke rigtig ligner vi et hold, der ligesom er kommet fremad anyways, så synes jeg egentlig, det er meget fint. Som sagt, Mason Mount scorer et mål til 1-0 på et oplæg af Mason Mount, eller... Jeg er en retard til at snakke. Mason Mount scorer på et oplæg af Timo Werner. Okay, tak. Godt. Timo Werner er rigtig, rigtig godt spillet ind til Mason Mount. Og hold nu kæft, en afslutning af Mount. Altså, den mand, hvordan der er Chelsea fans derude, der stadigvæk kan sætte disrespect ham. Altså, hold det... Ja, jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Mason Mount, der er en grund til, at han bliver med at spille, og han viser det i dag. Sindssygt god afslutning. Altså, bolden kommer ind, der er spin i den, den skruer, den hopper. Han skal afslutte med første gang med sin venstre fod i det lange hjørne. Altså, det er en utrolig svær teknisk detalje. Det er sådan en bold, der 9 ud af 10 gange ryger op på fucking række 200, altså... Any day of the week. Men lige den der gang, Mason Mount rammer den så rent. Altså, den kunne ikke have siddet mere perfekt, den bold. Så 1-0 til os kommer altså foran igen efter en halvleg, hvor Sheffield United har haft nogle gode momenter. Straffesparket, som de fik, blev kaldt tilbage på, når der var offside, hvilket er heldigt. Chilwell, han kommer ind på senere, men han blev reddet der, at der var offside, fordi ellers så giver han et mega dumt straffespark væk. Antonio Rüdiger i anden halvleg kommer vi ud til, og... giver altså et selvmål væk, og det er sådan lidt, det er bare det, der ikke må ske, fordi vi får en, der er en halvleg tilbage, lad os lige få styr på den, lad os køre den hjem, og så scorer han et selvmål, og ligesom ødelægger lidt hele flået ved det hele et andet sted. Meget uheldigt selvmål, altså det er bare dårlig kommunikation, og jeg føler, at det faktisk sker en del gange mellem Mendy og sådan generelt forsvarsspillerne, og specielt også bare en mand som Rüdiger, der er sådan lidt, ja, vi ved ikke altid lige, hvor vi har ham vel. Rigtig, rigtig ærgerligt, at de ikke snakker sammen der. Altså, hvor svært kan det være bare lige at sige, hey, jeg har den. Og så var det, okay, i stedet for at gå den ind. Selvmål. 1-1 står den, og der tænker jeg bare, ja, fuck. Sheffield United dominerer os i perioder, og nu er, nu er det også at skabe jagt et mål, og vi ligner ikke et hold, der rigtig kan kreere en chance. Så det skulle nok blive svært. Det viser sig så bare, at legit 4 minutter efter, så går vi faktisk op og kreere en chance. Timo Werner, der kommer i dybden, løber og bliver taget ned af Ramsdale, og den blev ikke dømt i første omgang, og der var jeg faktisk lidt overrasket, jeg havde troet, den var dømt, og så ser man langsomt gengivelse igen, og jeg synes, hvad for at være herlig, straffesparket er der, altså, jeg synes godt, man kan dømme straffesparket, men jeg kan godt forstå, hvis man sidder og tænker sådan lidt, altså, fordi Timo Werner kommer ind, og jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad han laver med det prik. Altså, det er sådan, han prøver, det ligner ikke, han prøver at prikke den uden om målmanden. Altså, så skulle han ikke have lagt så meget fart i, ellers så skulle han tage den med den anden vej rundt om. I stedet for, så ligner det, at han prøver at lægge den ind til sin usynlige ven inde på midten af feltet. Hvilket der ikke var nogen af. Så ja, der er han lidt heldig, Timo Werner. Igen, ser han ikke så skarp ud i sådan en situation der. Det er, hvad det er, men i hvert fald bliver taget ned. Og igen, Ramsdale kommer ud, og Timo Werner, altså man kan se på ham, han falder lidt. Han opsøger kontakten, det er nærmest ligesom om, at Ramsdale, ligesom han prikker den, så Timo Werner, han falder faktisk bare, fordi han ved, at Ramsdale kommer ud. Og ja, Ramsdale rammer ham. Så igen, efter min mening, altså straffesparket er der, du kan godt dømme det, men igen, det er også sådan en, hvor man er sådan lidt, ja, yeah, okay, altså skal vi ikke gøre det til mere end det. Altså det er sådan en, hvor hvis den ikke var blevet dømt, så har man også, altså så har det ikke været, fordi jeg har været ude og forsvare det sådan 100% og bare sige, hvad fanden, lortedommer og skandale og sådan noget der, fordi den var sådan lidt. Men altså, jeg synes straffesparket er fint nok at dømme trods alt, så hey, vi kommer foran 2-1 meget hurtigt igen heldigvis. Jorginho, der laver sit lille hop den her gang, det gjorde han ikke mod Tottenham, men han gør det så den her gang, scorer på straffe, og vi er altså tilbage i front. Så ja, og så kampen igen, for øl løber så bare sådan stille og roligt med, at vi ikke rigtig sådan, hvis vi altså, det er bare frustrerende at se på at spille sådan der, fordi det er også, altså det er jo også credit til Sheffield United, og nogle gange så må man også sige, at bare fordi, at vi spiller dårligt, så er det ikke en beslutning med, eller omvendt, altså at hvad skal man sige, den point, jeg prøver at lave, det er, altså, at Sheffield United fik os til at spille dårligt, fordi de gjorde det godt. Så det er ikke altid bare sådan at sige, nå, Chelsea var shit, vi spillede helvede til. Man må også sige, okay, der er også en grund til, vi gjorde det. Det er, fordi Sheffield United, modsat et hold som Tottenham, rent faktisk forsøgte på at skabe noget i kampen. Altså, og sorry Tottenham fans, det er ikke noget mod jer, det er mod Mourinho. Okay, så bare rolig. Så ja, igen, vi vinder 2-1, og Sheffield United gør det virkelig, virkelig svært for os. Altså, hold nu kæft. Den der chance, han har til sidst, jeg tror, det er McBurnie med det der halv saksespark, han laver, men de kommer ned. Selvfølgelig skal han tage den, men igen,
Ja, gør det så lidt mere besværligt, end det skal være. Men igen, vi vinder kampen. That's all that matters. Lad os komme videre. Lad os se en mandepræcision mod Newcastle, og så er den her kamp lykkelig glemt. Men i hvert fald, ja, vi skal have gået over kampen, som jeg altid plejer at gøre, hvor jeg kigger alle spillerne igennem, snakker om, hvad jeg ligesom føler, og ikke rigtig giver dem en karakter, men i hvert fald, så I selv kan danne jer et billede af, hvad jeg føler, de har præsteret i kampen. Så er altså med Mendy på kassen, som i dag står en virkelig, virkelig fin kamp. Han tager det, han skal. Han lukker den ind med Rüdiger, hvor det er sådan lidt... Folk er hurtigt ud efter Rüdiger, og det er klart, fordi Rüdiger er lidt den, der er blevet sådan lidt scapegoat for os. Altså, jeg ved ikke lige, hvor dansk ord er, men jeg ved, hvad jeg mener. En, man sådan bare skyder skylden på, når et eller andet går galt, og han så endda selv er den, der laver selvmålet, så er det klart, man hurtigt er ude efter ham. Det føler jeg er lidt hårdt at gøre, men efter min mening, så er det også svært at bedømme, fordi, altså, man ved jo ikke, om man de kalder på den. Det har jeg ikke lige set igen i en lærsom gengivelse. Det er jo ikke til at vide, så det er også lidt voldsomt at komme ud og direkte blame Rüdiger for den, men sådan er det i hvert fald. De tre forsvarsspillere, vi har, det er Azpilicueta, som i dag spiller en okay kamp. Man kan stadig godt se, altså, det er hans karriere er ved at synge på sidste vers i hvert fald, men så er det en vigtig spiller for os at have dernede, og han leverer, altså, han leverer en fin præstation. Jeg synes ikke, at du kan komme alt for meget efter ham. AC kommer ind, efter min mening, fantastisk figur. Hold nu kæft, han er fantastisk at se på AC, altså. Det varmer mit danske Chelsea-hjerte her, at se ham rent faktisk komme ind og gøre det, som han gør i dag. Jeg føler virkelig, at han håndterer rigtig mange situationer godt. Han er bare en klog forsvarsspiller, han læser det, og virkelig god til at komme ind og bryde spillet på de rigtige tidspunkter. Så alt i alt, virkelig tilfreds med AC. Og så er der Rüdiger, som han scorer selvmålet, men det sjove det er, jeg føler faktisk, at, og det er også det, der er så frustrerende ved Rüdiger, det er, at så har han også, han har sine moments, hvor det ikke går særlig godt, og så har han sine moments, hvor han bare, altså, hvor man tænker, hvorfor kunne du ikke bare gøre det hele tiden? Altså, der er virkelig mange situationer, han løser i kampen i dag, hvor han, altså, han ligner en mand, der har fuldstændig styr på det, iskold, tager sagen i egen hånd, løser det, altså, fuldstændig perfekt, og så er man sådan lidt, så gør det hele tiden. Lad være med at have en brain fart en gang imellem, altså, men ja, yeah, whatever, sådan er det. Reece James på højre wingback gør det okay fint i dag, men jeg føler, at han kan få mere ud af de positioner, han tager nogle gange, Reece James. Det ved jeg ikke helt. Det må vi se på en gang i fremtiden, om det udvikler sig. Jorginho Kovacic i dag blev domineret inde på midtbanen. Igen tror jeg virkelig, at det er et resultat af, at Sheffield United havde læst os virkelig, virkelig, virkelig godt. Jorginho og Kovacic, altså Kovacic gør, som han altid gør. Han tager bolden, og han driver den frem i banen. Men det var ikke så meget det. Det var mere det med, at vi blev lidt overmandet inde på midtbanen. Altså, de blev lidt... der var lidt for meget plads, synes jeg, nogle gange til at spille rundt for Sheffield United. Det var svært for Jorginho og Kovacic at følge med, som de to sådan eneste derinde på en eller anden måde. Det er derfor, vi så Werner nogle gange komme med ned og hjælpe til, og så videre. Og Mount var nede også. Og det ved jeg selvfølgelig godt også er en del af det. Men igen, føler det blev lidt overbelastet i dag. Jorginho og Kovacic. Jorginho formålet til 2-1, som bliver jo matchvinder i dag. Virkelig fint sparket ind. Og Kovacic, han er også en spiller, der frustrerer mig, fordi han er så vanvittigt god på bolden. Altså, han tager den til sig, og han kan sætte 10 mand i streg uden problemer. Altså, han dribler bare, han løber bare. Altså, han har så hurtige fødder, og han er så altså lille og bare sådan, altså god til at komme igennem de der rum, der er sådan lidt hazardagtigt et eller andet sted. Forskellen ved de to er bare, at Hazard rent faktisk har et slutprodukt. Kovacic, han kan ikke andet end at intercepte og drible med bolden. Han kan ikke lægge en aflevering, han kan ikke afslutte. Vi så i dag, han havde en afslutning 40 meter over mål. Hver gang, og det skete også mod Tottenham, han får en bold i dybden, Kovacic, hvor han bare løber, fordi det gør han. Men på den anden side, jeg tror også modstanderen er lidt ligeglad med, at han har bolden, fordi hans aflevering finder aldrig rigtig den sidste mand. Og hvis han bare kunne det, hvis han kunne tilføje det til sit spil, få det til at fungere, få den sidste berøring med, og så kunne han være en vanvittig spiller, Kovacic. Han er stadigvæk... Hvor gammel er Kovacic egentlig? Jeg føler, han er sådan okay ung stadigvæk. 26 år. Så igen, det er ikke fordi, han er i sin sidste del af karrieren. Jeg ved godt, at han kommer ind. Han er på vej ind i den nu. Men der er tid til at arbejde på det, og jeg føler også virkelig, at en spiller som ham burde udvikle sig på den front, fordi hold nu kæft, han kunne blive vanvittig så. Sådan er det. Mason Mount i dag endnu en gang god præstation. Altså, han leverer bare. Han arbejder hårdt for holdet, og han scorer også et fantastisk mål. Så igen, jeg er kæmpe fan af Mason Mount. Elsker den knægt. Så har vi op foran Timo Werner og Giroud, som vi prøvede i dag. Jeg er faktisk glad nok for, at Tuchel prøver. Han bliver ved med at prøve noget nyt hver kamp, føler jeg. I dag prøvede han simpelthen med Giroud og Werner op foran. Problemet er bare, at jeg ikke rigtig føler, at det fungerede. Giroud lå lidt mere som den her target man.
Og Werner havde lidt bare fri rolle, han kunne komme lidt, han kunne gå lidt rundt, hvor han følte for ud på kanten, ind i midten, og han kom også ofte ret tit med hjem og forsvaret. Men jeg føler generelt, at Giroud ikke havde den bedste præstation i dag. Nogle gange glemmer man helt, han var inde. Jeg føler, og nogle gange, altså ikke fordi han spillede dårligt, han havde bare aldrig rigtig bolden, så Giroud ikke så meget at sige til det. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke på, han er fremtiden. Men igen, det er han jo heller ikke. Han ryger formentlig til sommer, men stadig stor respekt til Giroud, men det fungerede ikke i dag. Timo Werner til gengæld føler jeg, at han spiller i dag, der spiller en virkelig, virkelig god kamp, faktisk. Han skaber bare problemer for forsvaret et eller andet sted, altså fordi han er så hurtig og kommer ind i de små rum, og nu også, hvis han får lidt selvtid tilbage, bliver det endnu bedre. Jeg føler stadigvæk, fordi han er god ude på kanten, men hvis han skal score mål, så skal han komme igennem midten lidt mere, ligesom han gjorde mod Tottenham. Det fik han ikke så meget plads til i dag, føler jeg. Omvendt så kan man sige, at han laver et assist til Mason Mount, og han vinder strafsparket, som vi vinder på. Så det er jo et eller andet sted to assists, han laver i dag, så du kan jo heller ikke tage noget væk fra den præstation. Han gør det, han skal. Han er med til at hjælpe holdet. Og igen, Timo Werner, en ting, du aldrig kan tage fra ham i hvert fald, en ting, du aldrig kan bebrejde ham for, det er, at han giver sig 110% hver eneste kamp konsekvent. Han løber op og ned af banen, knokler hårdt for holdet, vil altid det bedste for holdet, og det har jeg stor respekt for. Så igen, Timo Werner, føler jeg i dag, var en af vores bedste spillere, faktisk gjorde det virkelig, virkelig fint. Så har vi vores indskifter, som jeg bare lige hurtigt vil gå over. Og det slår mig da lige, at have glemt en spiller fuldstændig. Det er godt, at vi kommer til ham sidst. Ben Chilwell. Forfærdelig kamp. Altså, han giver et straffespark væk. Der havde jeg lige et voice crack. Hold da op, det lød forfærdeligt. Han giver et straffespark væk, hvor han er så heldig, at der er offside. Fordi det straffespark var det dummeste, jeg nogensinde har set. Hvad laver manden? Altså, kan ikke finde ud af at forsvare den situation der, og jeg ved godt, at han bliver smidt ind i en fembakkæde, han ikke er vant til at spille, han kommer ind efter, at Alonso er kommet ind og faktisk gør det virkelig godt, så der er også pres på ham, og det er fair play, men Chilwell er virkelig en spiller, der startede sin Chelsea-karriere sådan her, og gået sådan her, efter det er. Altså, det startede med fyr og flamme, han var ude og gør det perfekt, scorede mål for os, lavede assist til højre og venstre, og nu ligner han en spiller, der ikke rigtig tør at spille fodbold mere. Han ligner en sådan rigtig typisk spiller, der er i dårlig form, I ved, hvor man ikke rigtig tør tage nogle chancer, man tør ikke sætte en mand, og man laver rigtig, rigtig dumme og klodsede fejl. Jeg tror, Chilwell, han er ikke fremtiden for os, hvis vi skal spille fembackskæde. Det kan han måske blive med tiden, altså, men så er vi også nødt til at give ham tid, for han er stadigvæk ung, og han er hentet ind som en, altså, til, fordi man forestiller sig, at han var en del af fremtidsplanerne. Så man er jo også, man kan jo ikke bare smide på porten igen, kan man sige, men jeg føler virkelig, at ja, han var ikke god i dag, og det bringer mig så nemlig videre til Alonso, der kommer ind i stedet for at gøre et fint nok indhop. Der er ikke så meget at komme efter det, Alonso spillede ikke så meget af kampen, men jeg føler mig i hvert fald mere sikker med Alonso på venstrebacken, og det er en fuldstændig vanvittig ting at sige i 2021, men det gør jeg simpelthen, i hvert fald hvis det er wingback, også fordi Chilwell igen. Jeg tror ikke, han er manden, du skal have, når du spiller mod et hold som Sheffield United, hvor du kommer til at have bolden lidt oftere, end du vil gøre mod mange andre hold måske. Sådan er det. Hudson-Odoi kommer ind i stedet for Giroud, en mand, der har gjort det fantastisk under Tuchel. Han når ikke at forvise sig meget i dag. Det er der ikke så meget at gøre ved. Føler, han havde et fint indhop, men man kan ikke snakke så meget om ham ud over det. Kanse kommer ind i stedet for Timo Werner til sidst og hjælper med at køre sejren hjem. Og han gør det, han gør bedst, Kanse. Også selvom han er også en mand, der er ude af form, kan man godt se. Han mangler noget match fitness, og man sidder virkelig og overvejer, er det overhovedet fremtiden et eller andet sted? Kanske det er svært at se ham inde i den her, fordi det egentlig har fungeret okay. Godt nok ikke lige i dag, men de andre kampe med Jorginho og Kovacic føler lidt et eller andet sted, og det sagde jeg også på podcasten. Jeg føler, vi måske burde cashe ind på Kanté til sommer og se mod nye løsninger, nye fremtidsplaner. Også fordi Kanté er bare en mand, der bliver ældre, og vi må hellere cash in, så snart vi, eller imens vi stadig kan få penge for ham. Så ja, det var holdet, jeg gik igennem her. Som sagt, overall, så føler jeg, at det her i hvert fald, det er den kamp, vi har haft sværest ved, siden Tuchel tog over, fordi mod Wolves, altså, det var jo bare Wolves, der basically ikke forsøgte at spille fodbold hele kampen, så whatever. Kampen mod Burnley, stensikkert 2-0, havde vi styr på. Og så har vi kampen mod Spurs, igen en kamp, hvor det blev lidt for unødvendigt,
at vi skulle gøre det så spændende, fordi vi egentlig sidder på kampen, men igen, et hold vi møder, der er ikke rigtig interesseret i at spille fodbold. I dag møder vi hold, der er interesseret i at spille fodbold. Og jeg tror virkelig, at Sheffield United har vist de andre hold i Premier League, at det er bare det, man skal. Du skal ikke være bange for at spille mod Chelsea, fordi vi er selv bange for at spille fodbold lige nu, ligner det, hvilket er virkelig, virkelig ærgerligt, fordi vi har kvaliteterne til det. Men igen, sådan er det. Forhåbentlig kommer det med tiden, nu hvor vi har en træner, der har lidt mere erfaring inden for det område. Håber i hvert fald, at Tuchel kan tage os til det næste niveau. Men overall set, stort tilfreds. Vi har fået altså 10 point ud af 12 mulige siden Tuchel tog over, og 3 clean sheets oven i købet også. Ligger lige nu på 39 point. Vi ligger 1 point bag Liverpool. Det kan jeg ikke forholde mig til. 1 point bag Liverpool, som alle snakker om for få uger siden, var mesterskabskandidater. Men to be fair, det var vi også for 2 måneder siden, så alt jeg prøver at sige er, at Premier League er fucked i år, okay? Altså, du har selv United, som ligger 6 point foran os nu, hvor det er selvfølgelig stadigvæk meget, men ikke alligevel i forhold til, hvor stor forskel der egentlig har været på os i den her sæson. Altså, det ene hold, vi går ud og knap nok slår Sheffield United. Jeg ved godt, United selv ikke slår Sheffield United, men stadigvæk, de slår sig i stedet for bare Southampton 9-0, smider dumme point til Everton, og det kan være, at vi kan ligesom... tag lidt fordel ved det i hvert fald, fordi Leicester ligger også kun 4 point foran os nu. Så ja, igen, tæt kamp om top 4, men alt jeg kan sige det er, at indtil videre ligger det virkelig, at vi er på rette spor, hvilket er virkelig rart. Det eneste hold, vi nok ikke når, sådan jeg kan sige med garanti, det er City. De er fucking vanvittige, okay? Og Phil Foden er sindssyge spiller, så ja, fantastisk. Men anyways, i hvert fald, det var mine tanker omkring kampen her. Virkelig lækkert at se os komme tilbage igen. Ligger nummer 5 lige nu. Lidt mere der, vi selv gerne vil ligge. Der, altså, vi skal stadig vise mere igen. Og også fordi, hvis man kigger på de mål, vi scorer, altså, mod Wolves scorer vi ikke engang et mål. Selvom vi har bolden hele kampen, formår vi ikke at score det eneste mål. Mod Burnley, igen, score til 1-0, og så bliver det lidt sent, før vi afgør kampen med Alonso. Det var der 83. 20. minut, eller sådan noget, før vi afgør kampen til 2-0. Spurs igen kommer foran 1-0, og har bolden hele tiden, og vi lukker aldrig kampen, og det er det samme i dag. Ikke nok med det, så vi har så scoret under Tuchel nu, 2 mod Burnley, og vi har scoret 1 mod, Tottenham, og så 2 i dag mod Sheffield United. Det vil sige, det er 5 mål på 4 kampe, og 2 af dem er på straffespark. I don't know. Det er ikke godt nok. Altså, det må man erkende. Der skal mere til. Men igen, vi vinder kampene, og lige nu er det det eneste, der tæller, fordi det betyder jo også, at hvad kan man sige, loftet er endnu højere, fordi hvis du vinder en kamp, og du egentlig ikke spiller mega overbevisende, jamen så prøv at tænke, hvad man kan nå, når man spiller overbevisende. Og det er måske også bare mig, der prøver at sidde og hype os lidt for meget op over at slå Sheffield United 2-1. Men i hvert fald, jeg er glad, jeg er tilfreds, og jeg vil bare sætte mine tanker på kampen. Så ja, jeg håber, I har nyt endnu en gang at se mig sidde og tale røven ud af bukserne om det hold, der simpelthen bare tager mig ikke. Altså, puha, de tester mig for lidt af Chelsea. Hold nu kæft, det skal jeg da love for. Men i hvert fald, kærlighed til klubben, rører selvfølgelig aldrig. Man er altid invested i det, og virkelig også i dag kan jeg mærke, at jeg håber, at vi kan stoppe med at spille sådan nogle typer kampe her, fordi det er ikke godt for mit helbred, specielt ikke det mentale, altså sorry to say. Men ja, anyways, jeg har snakket nok, videoen er blevet lang nok. Jeg håber i hvert fald bare, jer der har set med, at I har nyt at se videoen. Som altid, så er I velkommen til at smide en kommentar, hvad I selv tænker omkring kampen. Både hvis I er fans, og hvis I ikke er fans, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Det er bare spændende at høre, hvad andre har at sige selvfølgelig. Se om man er enig, se om man er uenig. Lad mig høre i hvert fald, og kom gerne ind på nogle af de punkter, jeg selv har nævnt i den her video her. Og ja, over det, så er der så gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi er I så med alle sammen. Hvis jeg er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.